I starten af 2024 tilbyder vi en masterclass i bæredygtighed sammen med de førende eksperter på området fra vores samarbejdsvirksomhed Recura. Så er det jo nærliggende at spørge, hvorfor tror vi lige præcis, at det skal være os, der kommer med det bedste tilbud i det her marked, som efterhånden er fyldt med tilbud omkring lær om ESG, få styr på din bæredygtighed og alle mulige andre tilbud. Og det er der 2 årsager til. Det er på den ene side, fordi vi igennem mange år har været en del af mange projekter, hvor vi har afsøgt behovet i virksomheder, spurgt en masse virksomheder om, hvad er det, I ser komme, og hvilke behov har I. Og nu er vi sådan heldigvis der, hvor vi ikke mere behøver at snakke om at gøre vores eksisterende uddannelser grønne eller andre ting, som mange har forsøgt igennem årene. Men vi rent faktisk er der, hvor vi har et konkret tilbud med nogle konkrete eksperter, der ved, hvad de snakker om, og eksperter inden for området på E'et og S'et og G'et. Og vi kan tilbyde virksomhederne konkret arbejde inden for området, så når man er færdig, så kan man rent faktisk også gøre noget ved tingene. Og det er vi meget stolte af her hos Smart Academy, og vi er meget stolte af vores samarbejdspartner Recura, for vi ved, at vi nu har et tilbud, der gør, at I kan komme i dybden med de her ting, og ende ud med konkrete løsninger, så vi virkelig kan få sat gang i det her område. Hvis det er interessant for jer, så læs mere i linket her på opslaget. Vi ser frem til at oprette en masterclass, som er for de nøglemedarbejdere, som virkelig skal kunne rykke på det her område.